Det er nemt at finde og købe reservedele og tilbehør til din støvsuger fra AEG på AEG's websted. Dele som støvsugerposer, filtre, slanger, forlængerør, mundstykker og ramme er kun nogle få klik væk. Faktisk er hver enkelt komponent tilgængelig til din model, og det eneste du skal vide er produktnummeret på din støvsuger. Produktnummeret findes på typeskiltet, og på en støvsuger findes typeskiltet på bagsiden, undersiden eller på håndstøvsugeren. Produktnummeret er altid mellem 9 og 11 cifre og er forskelligt fra dit modelnummer. Når du har fundet dit produktnummer, skal du klikke på den del, som du søger efter, indtaste dit produktnummer, og du kan foretage dit køb.